I'm my chipos, man. I got this, yeah. Boksning er fedt på grund af, at du træner, og du bliver straffet prompte, hvis ikke du får trænet nok. Træningen den er rigtig hård, men jeg kan godt lide det, og det er fedt at have et mål, og så køre træningen derefter. Boksning er altså fedt, fordi at det er en fantastisk stemning med en masse mennesker, der kommer for at feste. Og at alle de her mennesker, de kender de forskellige bokser, så det kan skabe bare sådan en eminent stemning. Folk er helt oppe at køre allerede, for de står i døren, og så fortsætter det bare helt igennem hele aftenen. Så får folk lidt drik, så bliver det kun vildere. Efter galaet, så skal jeg nok have en øl eller to. Det er første gang i 4 måneder, jeg smager på sådan en, så der skal nok et par øl til. Må ikke jeg skal en tur i banken? Vær rigtig, rigtig stiv. Så jeg bokser, så skal jeg ud og drikke jernet. Hvis jeg vinder, så løber jeg ned og Hvidovrevej helt meget. Altså damerne til galaet håber jeg jo selvfølgelig er enormt søde og hæver lidt på mig og er glade og smider en BH op i ringen eller et eller andet. Jeg ved, der kommer dame. Altså, min kæreste er til galler, så selvfølgelig er der gode damer til galler.